Hej alle sammen. I dag er det her min allerførste video, og mit navn det er Askar. Så i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver et godt bål. Det første det er, at vi skal rengøre bålstedet. Og så skal vi til feje nu. Ja, og nu bålet ret, og så skal vi ud og finde optændingspinde. Ja, og nu har jeg fundet vores optændingspinde der, og så skal vi finde træ og ild og plus en voksen. Altså masser af træ. Ja, og her har I så alt det, som skal bruge. Vi har træ, og vi har optændingspind, og nogle toiletruller med noget uld indeni for tørretrumleren. Og så også med en lighter. Og nu skal vi lave bålet og få det tændt. Ja, og nu skal vi bygge bålet. Ja, så vi tager først det her, der ligger her i midten. Og så tager vi de her optændingspinde og lægger over det. Så alle de her pinde, de skal ikke være for krympet, ellers kvæler vi ilden, så når kommer. Og nu tænder vi bålet. Ja. Og nu vender vi lige indtil der kommer nogle store flammer, og så lægger vi pindene på. Og så skal vi til at lægge de store pinde på. Altid husk at have en bålpinde. Så tryk det nu. Ja. Det er oven på flammen. Det skal altid lige være et lille skorsten. Hul. Det virker det. Nu skal
jo bare lige vente lidt, indtil der kommer nogle lidt større flammer. Og nu har jeg vist jer, hvordan jeg synes, man laver godt bål. Husk at like og abonnere. Og så husk at se min næste video, hvor vi laver popcorn over bål. Vi ses. Vi ses. Vi ses.